Hej Amalie Schmidt. Hej. Tak fordi du kan komme i dag. Selvfølgelig. Du er jo ungeminister i CUF. Mm. Skal vi lige starte med det allerførste? Hvad er det? Ja, hvad er det? Det er en repræsentant for vores unge mennesker under 25 år, og vi er altså 25.000 i Coop, der er under 25 år. Så det er jo en god chat. Jeg sidder og repræsenterer dem, sidder fast i HR-afdelingen i Coop. Så ja, de kan række ud til mig, hvis der er noget, og så den vej igennem, så har de en repræsentant. Ja. Det er jo også vildt, det er jo også et stort ansvar at komme og få det. Ja, meget. Også nu skal jeg lige clarify, hvor gammel er du egentlig, du er? 22. Du er 22, Ja. Det er også ret vildt, hvor meget du er kommet, eller steget i graderne. Ja, det må man sige, men jeg kommer jo selv fra butik af, så ungeminister er jo en demokratisk valgt stilling. Så alle, der var ansat i Coop, kunne jo stille op til det her valg, og så kørte jeg jo bare benhård valgkamp, så jeg så blev også valgt af de unge mennesker, der stemte ud i butikkerne. Ikke? Det er sgu da meget imponerende. Ja, det var fedt. Men du startede jo allerede engang som teenager i Coop, Superbrugsen. Ja. Og nu sidder du på hovedkontoret. Ja. Hvad har det været for en rejse? Det har været en spændende rejse. Jeg startede jo som 15-årig i den lokale Superbrus på Fyn, der i Søndersø, som jeg også bor i nu. Ja. Overhovedet ikke med noget henblik på, at man skulle lave karriere inden for Coop, for jeg anede ikke, at man kunne det. Ja. Indtil jeg så tog en EUX inde i Odense, og så lige pludselig skulle ud og have en elevplads. Det skal man jo, når man tager en EUX. Og så havde jeg først fået elevplads i magasin, og så kunne jeg bare mærke, det er sgu ikke det, jeg skal. Nej. Og så rendte jeg og fyldte grøntsager op med min daværende chef nede i Superbrusen dernede, og så siger han til mig, har du egentlig hørt om vores elevuddannelse i Coop? Det kunne han godt se for sig. Jeg er ordblind også ved siden af, så jeg var ikke rigtig klar på så meget bogligt, fordi det har altid været noget af det, man ikke har leveret allerbedst i, når man har haft de her udfordringer, som også blev opdaget ret sent. Men så siger han til mig, at lige meget hvad, så vil de gerne hjælpe mig igennem det her, og så støtter vi hinanden, så vi ligesom kan komme i mål med den her elevuddannelse. Og det vælger jeg at sige ja til, og det ender jo med, at jeg jo laver hele skidtet selv og ligger og får topkarakter i alt, jeg afleverer. Så det der med, at man lige pludselig finder noget, der er interessant, det var noget af en rejse at komme på. Og nu sidder jeg jo så på vores hovedkontor i Albertslund og arbejder med et ret sådan fedt emne. Altså jeg er jo selv en del af den målgruppe, jeg sidder og arbejder for, så det er jo også ret interessant. Jamen det er jo det er jo super spændende. Også altså både dit perspektiv og din alder, og hvad er noget der har du gjort dig en erfaring her over årene, eller her i din unge alder, på trods af det, som der har gjort indtryk på dig i forhold til det her med ledelse og det her med også med unge ude på arbejdspladsen? Altså jeg tror noget af det, jeg tager med videre, noget af det, jeg virkelig har fået med videre, det er det her med at give dem noget mere ansvar. Ja. Fordi at hvis jeg var, nu snakker man jo rigtig meget om generationsledelse og det ene og det andet, og det tror jeg ikke særlig meget på. Fordi hvis jeg var blevet ledt på samme måde dengang, at jeg var ude i butikken, så var jeg ikke havnet der, hvor jeg var i dag. Det var jo fordi, jeg fik en masse ansvar, og jeg fik lov til at løfte nogle opgaver, som nogle af de andre måske ikke havde fået lov til at løfte. Så det her med at give noget mere ansvar til dem, der faktisk har det der gå på mod og faktisk rigtig gerne vil, det tror jeg virkelig er med til at lave nogle ret fede talenter rundt omkring, der virkelig brænder for det. Okay, det er jo også interessant. Det er jo også super vigtigt med det med ansvar, nemlig. Hvordan fik du... Var det en god leder, der gav dig det dengang, eller var det bare, du havde gjort du selv noget for at tage det ansvar? Jeg tror, at jeg rigtig meget selv har været den der, det kan jeg ikke finde ud af, så det prøver jeg, typen. Ja. Så det her med, når det var, at man fik stukket i, kunne du se, at vi kunne lave noget potentielt på det her? Så var det ikke noget med at sige nej til det, så var det vi finder en løsning på det, og så ender det jo bare med at blive mega fedt, hvis I tager TikTok for eksempel. Ja. Det var jo noget af det, at os unge mennesker i butikken fik totalt ansvar for, og det endte jo i nyheder og det ene og det andet, fordi det jo bare fløj derudad, og vi havde succes med det, ikke? Det er ret sjovt. Er der noget, man som kan... Nu sagde du dig, at du ikke troede på det der med generationer og sådan noget, men er der alligevel et eller andet, måske sådan den yngre generation, kan måske lære de lidt mere... Jeg har lyst til at sige gamle, mere gamle ledere. Ja, jeg tror det her med ikke at tænke i, det plejer vi at gøre. Ja. Altså vi tænker jo anderledes, og vi er jo vokset op i en anden generation, så der er jo blandt andet teknologi og så videre ind over vores generation, som også fylder rigtig meget. Men det her med, at det kan godt være, at man har gjort det i 1000 år et andet sted. Ja. Men så fordi der kommer nogle nye perspektiver på noget, der måske kunne være med til at faktisk bane en anden vej for det, og for det mere moderne retning, så skal det ikke være en stopklods for noget som helst at sige, at det plejer vi at gøre. Så skal man bare prøve og ligesom få det bedste ud af det og se, giver det faktisk mening, vi prøver det her af. Om ikke andet,
så er det unge mennesker, der har fået lov til det, har jo ligesom fået det prøvet af, og det virkede ikke alligevel. Så går vi tilbage til det, der virker, ikke? Det er jo, det er meget spændende det her. Hvad er det så for nogle, er det en tendens også, at man ønsker man også mere ansvar som en yngre med? Er det noget, de ønsker derude, eller er det mere noget, som de mere... Altså, Jeg tror stadigvæk, at det er vigtigt, at man husker, hvad det er for en person, man har foran sig. Mange af mine venner, de vil slet ikke ledelsesvejen. Og hvor der sidder andre, der regner med at være topchef for det ene og det andet. Så jeg tror, det er rigtig vigtigt, at når man snakker om og gerne vil være leder, at man stadig bliver ved med at kigge på det enkelte menneske. Fordi det er bare forskellige måder, de skal ledes på. Hvis der er nogen, der gerne vil have noget mere ansvar, så kræver det, at de bliver ledt på en anden måde, end dem, der ønsker at bare være en brik i spillet. Og det er også super fint, det skal der også være. Ja. Men det er vigtigt, at vi stadig bliver ved med at kigge ind i de forskellige måder, vi kan lede hinanden på. Ja, så der er jo noget med også at være åben i forhold til os, altså som leder også, tænker jeg, og netop det med at være nysgerrig på sin ansatte. Så 100%. Det tror jeg jo rigtig meget på af vejen fremad. Også for at få tændt en gnist i den ansatte. Lige præcis. Ja. Det er jo sjovt, du siger det med gnist der, for jeg tror mange, vi handler jo alle sammen i dagligvarebutikker, og jeg tror, vi alle sammen har oplevet også den her lidt meget blandede oplevelse af, afhængig af hvor vi går hen, og også ikke fra kæde til kæde, men fra butik til butik. Man møder ofte, eller det er ikke unormalt at møde de her en ung arbejder, 16-17 år, de sidder oppe ved kassen, man kan bare se, at de har haft en lang dag, de vil egentlig bare gerne hjem. Ja. Og jeg tænker, der er to måder. Enten så er det en lederen, der har fejlet her, eller er det en fejlansættelse, eller er det noget med rammesætningen her, der gør, at de kommer til at sidde herude? Hvad tænker du om det? Jeg tror, det er vigtigt, at vi husker, at alle kan have dårlige dage. Ja. Altså, der er der også nogle dage, hvor jeg ikke har et lige så stort smil på, som jeg måske har en anden dag, hvor jeg skal have noget mega fedt. Ja. Og hvis man så kommer på arbejde og havde regnet med, at man måske skulle ud og trimme med vennerne, og så havner i kasse 1, så kan det jo allerede være der ligesom er kommet en lille barriere i humørsvingningen, har jeg nærmest lyst til at sige. Men jeg ved sgu ikke, jeg tror, det er et meget ledelsesansvar, og et meget sådan, socialt ansvar, man har, når det er, man vælger at blive en del af en butik. For godt nok kan vi have nogle forventninger til lederen om, at de skal sætte de rigtige rammer, og de skal dit og dat, og sørge for det ene og det andet, og vi forventer det her. Men det er jo lige så meget også en anden vej, at lederne også forventer noget af det unge menneske, de ansætter. Selvfølgelig. Fordi det fylder også rigtig meget, og hvis ikke at de ligesom får præsteret det, som der forventes, så er det jo klart, at der også kommer en lille barriere der. Ja, mærker du der egentlig, hvor meget, hvis du kan give os et lille blik behind the scenes, eller hvad er det for nogle forventninger, der så bliver sat til dem, der bliver ansat i, altså... Jamen, til dem, der bliver ansat, så er det jo, at de er mødestabile, at de kommer til tiden, og at de faktisk også rigtig meget bidrager til det sociale fællesskab. Nu i Coop går vi ekstremt meget op i at have et fællesskab, og fællesskab, det er faktisk fællesnævner for alt, vi overhovedet rører. Både på vores elevuddannelser og vores ledere og så videre. Så det betyder ekstremt meget for os som demokratisk virksomhed, at vi har det her fællesskab. Så det her med, at de også er villige til at bidrage til det, og måske også komme med nogle idéer, det fylder jo også sindssygt meget. Nu har vi også ekstremt mange forskellige arrangementer i vores butikker. Så at de er aktive der. Ej, hvor sjovt. Ja. Så der er meget med, igen, det her med ansvar og tillid. Ja. Hvordan skal jeg sige det? Jamen, jeg tror, jeg hellere vil tage fat på noget andet. Du sagde det der med en demokratisk virksomhed. Kan du ikke uddybe lidt det? Hvad er det? Jamen, det vil jo sige, at vi er jo faktisk ejet af vores medlemmer. Man kan jo blive medlem af Coop og få, måske nogle af jer derude har set, at nogen render med et lille rødt kort i pungen. Ja. Det er jo faktisk dem, der ejer os. Okay. Ja. Og så har vi så sammen med OK også, de har så købt noget af os. Ja. De tankstationer og el-ladestander, der er ude foran vores butikker, så det giver sindssygt god mening. Ja. Og vi er på vej i en rigtig god retning. Ja. Har I mange flere ministre, også internt? Ja, altså, nej, det har vi ikke. Og vi er faktisk også den eneste virksomhed, der har det. Ja. Og det er jo faktisk sygt blæret, fordi at det er jo et ret fedt emne, det her med vores unge mennesker. Og især når det er over halvdelen af vores ansatte, der er unge mennesker. Ja. Så det her med, at vi kan være first movers og have en ministerrolle. Nu har vi jo så også taget ministerrollen, fordi at det er jo en demokratisk virksomhed, så det giver jo mening, og jeg er valgt ind demokratisk, og det er en 4-årig periode, ligesom en normal valgperiode. Så det er jo også lidt sjovt i det. Men det der med, at det også kan give nogle positive indvirkninger på, at for eksempel hvis vi er ude til arrangementer og så videre, hvor der er nogle ministre, altså så sent som folkemøde her den anden dag, hvor der er en minister, der faktisk skriver til mig over LinkedIn,
hey, jeg har mange ministre i mit netværk, men aldrig mødt en unge minister. Altså allerede der, så er der ligesom en god dialog i gang, som bare er sjov fra start. Det lyder også mega sjovt. Ja. Har du haft mulighed for at møde nogle af ministrene eller noget? Ja, nogle af politikerne, mens du har jeg er der på fornavn med en del af dem. Så det er meget sejt. Ja. Nej, så det er super fedt, og det er jo også noget af det, man får med i den her rolle. Ja. Som jeg jo også synes er mega interessant, fordi der er jo bare, sker helt vildt meget i vores samfund, så at man kan være med til også at gå ind og præge noget af det. Ja. Det er også super cool. Ja. Hvad er det, du gerne vil præge? Jamen, altså, vi først og fremmest vil vi gerne have et godt arbejdsmiljø, og det skaber vi jo ret meget i vores butikker. Ja. Det skaber vi ret meget selv. Kan du sætte nogle ord på det? Ja, det er meget sjovt. Hvad er et godt arbejdsmiljø? Men et godt arbejdsmiljø, igen, fællesskab. Ja. At der er nogle gode mennesker omkring, en god leder. Ja. Det er sådan noget, der fylder ekstremt meget. En god arbejdsforhold. Er villige og fleksible til at hjælpe hinanden, og jamen alt det, jeg er nærmest nødt til at sige alt det basale, alt det menneskelige, som jo følger med. Det er også et dejligt ord. Og hvad, hvis man skulle gå ned, prøve virkelig at gå ned i sådan være lidt nidkær i forhold til det med fællesskaber og så rammesætningen af det. Er der nogle konkrete ting, hvis man nu sidder derude og driver måske en butik, der ikke er en kub og ikke lige har adgang til det, du har. Har du nogle gode fif til dem, hvordan de kunne begynde at rammesætte det bedre måske? Jeg tror, igen have en snak med jeres unge mennesker omkring, hvad fylder ved jer? Hvad synes I er interessant? I Coop har vi for eksempel lavet noget, der hedder fællesskabambassadør, hvor det er, at vores unge mennesker, der er interesseret i at lave sociale medier, kan komme ind og blive trænet i det. Ja. Så mødes vi 3 gange om året og skyder en masse content og spiser noget lækker frokost og hygger os mega meget og får skabt et mega stærkt fællesskab der. Derudover har vi vores ungeråd også i Coop, som jo også er et sindssygt stærkt fællesskab. Igen, vi er en demokratisk virksomhed, så det her med at få vores unge mennesker engageret og få dem til at føle, at de faktisk er en del af noget større. Ja. Det får de mulighed for i vores ungeråd, hvor de er valgt ind for en 1-årig periode og sidder sammen med mig. Ja. Hvordan det er svært at svare på sådan helt om, det er jo ikke fordi, jeg skal være kritisk i forhold til det, men jeg er nysgerrig på, oplever du, at en ting er, at I lykkes med det her, og lige så meget også, hvordan I også netop får tændt den her gnist i alle de her unge medarbejdere? Jeg tror, i Coop er vi sindssygt stærke på sociale medier. Vi er jo ramt over 50 millioner i organiske visninger bare i det kors, vi har, der hedder Fællesskabambassadør, som jeg nævnte før. Okay. Derudover så vores ungeråd, det er jo steget med 108% ansøgninger til at blive en del af det, så det bliver udbredt derude, og folk synes, det er interessant og mega fedt og gerne vil høre mere om det. Og for os, der er det jo en sejr, og noget af det, vi jo skal blive ved med at bygge videre på, fordi at hvis vi kan gøre det endnu mere fedt, så skal vi jo blive ved med det. Og det vil vi gerne. Helt sikkert, men jeg tænker også, det er jo en kæmpe gave, også I arbejder så meget med det. Også når jeg tænker, at branchen er også kendt lidt for, den har en høj medarbejderomsætning, og det er mange unge, der kommer ind. De er der et halvt år, 1 år, så er de væk. Ja. Men du er jo en af dem også, der valgte at blive. Ja. Og hvad er det så? Du har været på den her leder-trainee-uddannelse derinde. Præcis. Hvordan fungerer det? Hvordan kom du Hvad skete der? Hvordan førte det ene til det andet? Ja, altså tænker du på i forhold til, hvordan jeg har havnet her, eller i forhold til, hvordan jeg har havnet? Fordi at der var jo et gap, efter jeg blev færdigudlært som leder-trainee, hvor jeg var ude som salgsleder og souschef. Ja. Har været en af de yngste souschefer i vores koncern også, så det er jo også noget af det, der har været fedt for mig, at man har fået det her ansvar, man jo så også godt kunne varetage. Ja. Altså det er jo det, der har været med til at tænde ilden hos mig og gnisten. Det er mega fedt. Altså. Har du oplevet så nu, når du er sådan en ny leder, kan man vel stadig kalde dig et eller andet sted. Men hvad har været en af dem, hvor har du brændt fingrene på et tidspunkt, hvor ups, den skulle jeg ikke have lavet. Nu har du lært det, og nu er du vokset af det, eller sådan. Har du haft en af de oplevelser? Jeg tror, alle laver lidt småfejl hist og pist. Der er jo ikke rigtig nogen, der er perfekte på nogen som helst måder. Ja. Men at vi så kan blive ved med at lære af det, og ikke bliver dunket oven i hovedet med, at det var en fejl, og du blev fyret på stedet. Ja. Jeg tror, at den her mentalitet med, at alle laver fejl, og det kan vi lære af, i stedet for, at det er en fejl, og du skal fyres. Det holder jo ikke. Nej, vi skal jo være, vi er jo mennesker, og skal kunne lave fejl. Det er jo det. Det er meget sjovt. Så hvordan er du inde på, når du sidder inde på hovedkontoret nu? Hvor meget kommer du så rundt ude i butikkerne? Eller? Jamen, indtil videre har jeg jo besøgt 138 butikker. Ja, okay. Ja, så for mig er det vigtigt at være rundt til vores unge mennesker og høre dem ad, og det er jo ofte så også efter klokken 4, hvor det er, de møder ind på arbejde. Så at være rundt og snakke med dem. Jeg er jo også en del af alt det, der er, som bliver sendt ud fra vores forskellige kæder. Vi har jo Kvickly, Superbrugsen, 365 og så videre under os. Og hver gang de sender noget materiale ud til deres unge mennesker, så rører det altså også forbi mig. Og det samme med vores elevuddannelser. Okay. Ja.
Hvordan tager lederne, altså butikscheferne derude, når du kommer forbi? De synes, det er fedt. Ja. Men jeg tror også, at jeg har bygget et ret stærkt netværk op blandt vores ledere, fra da det var, jeg var ude i butikken. Så de ved godt, hvad det er, at man godt kan. Og derfor så har de måske også lidt tiltro til, at det kan man godt lykkes med at løfte på en god måde. Og mange af lederne rækker jo også ud, hvis de har arrangementer og så videre, og spørger, hey, har du mulighed for at komme ud til os? Vi vil gerne vise dig frem til vores unge mennesker. Så skriver jeg selvfølgelig ja, og så er jeg derude. Ej, hvor fedt. Ja. Hvordan, når du så går ud og snakker med de unge mennesker, du får noget input, hvad så? Hvor tager du det med dig hjem, eller skriver du en mail til butikschefen bagefter, eller hvad så? Altså, jeg tager jo alt den information, jeg får med videre, hvis der er nogle forbedringer eller et eller andet. Det rører jo selvfølgelig videre, fordi hvis det er noget, der går igen, så er det jo noget, vi skal lave en ændring på. Nu sidder jeg på kontor med Lotte, der sidder derovre, vores HR-direktør i Coop, og der rører mine informationer, jeg får videre til Lotte, så tager hun det med videre i ledergruppen, hvis det er noget, der skal ændres. Så det er jo faktisk noget, der bliver taget alvorligt, og det synes jeg er bare mega cool. Dermed har vi også Ungerådet, der sidder repræsenteret overalt, hvor det er, vi også kan spørge dem, hvis der er noget, vi har hørt ude i butikken. Er det noget, der går igen i Storkøbenhavn? Er det så også noget, der går igen her på Bornholm, hvor vi har Sara, der sidder i Åkirkeby også? Og så hvis det er noget, der ligesom går igen i begge steder, så er det jo, fordi vi skal lave en reel ændring overalt. Men hvis det er noget, der bare er inde i Storkøbenhavn, så er det en indsats, vi skal lave der. Ja, det er super spændende. Og, sorry, jeg snakker bare. Og det er fornemt. Det er fornemt. Jeg kunne også godt, det sidste spørgsmål, tror jeg har. Nu er du jo ungeminister. Hvis man må spørge, hvad er dine ambitioner? Er det at blive statsminister i Coop, eller er det måske en rigtig... Nu har du været lidt på folkemødet her også noget tid. Om det er den rigtige politiske scene, måske der er en fremtid i. Hvad tænker du selv om? Jeg tror ikke, den rigtige politiske scene er noget for mig. Men jeg kan godt lide alt det arbejde, der er med alt det politiske rundt omkring. Og det var jo også noget, det jeg ikke havde tænkt overhovedet skulle interessere mig på nogen som helst måde. Og det er jo bare blevet mega interesseret i nu. Ja. Men jeg tror, det er svært at sige, hvor man er henne af. Selvfølgelig vil man jo gerne have succes og gerne være på de store scener. Det vil jeg i hvert fald gerne. Ja, fedt. Jeg har sagt, at jeg gad godt være sådan lidt ligesom, når man render her på folkemødet, at folk, det er Amalie, hun er kendt for det og det og det. Ja. Så man ligesom har opnået et eller andet. Det tror jeg er et af de mål, jeg har med livet. Så må vi jo finde ud af, hvad for en retning det skal være. Men lige nu har jeg det super godt i den retning, vi er på vej, og har nogle gode ledere, der er gode til at lede. Fedt. Jamen, ved du hvad, Amalie? Det var en fornøjelse at have dig over, og tak fordi du gad at komme. Selvfølgelig. Det var mega spændende at høre. Dejligt. Så tusind tak for det. Tak. Så må du have et fantastisk folkemøde. Ja, i lige måde. Ja, tak.